100 år med lyd. 100 år siden, at 2 unge mænd i Struer turde tænke anderledes. Peter Bang og Svend Olufsen. Lige siden har deres innovative ånd præget mere end bare produkter. Den har præget os og vores egen. De kaldte det foretagsomhedsfantasi. En aldrig svigtende vilje til kun at ville skabe det bedste. Til stadig at finde nye veje. Denne tilgang har gennem et århundrede kendetegnet vores måde at tænke og handle på. Og den lever stadig i alt, vi gør. I modet til at gå forrest og prøve noget nyt. I innovationen og glæden i at eksperimentere, der starter allerede i børnehøjde. I det originale, som opstår fra vestjysk handlekraft og skæve idéer. I kvalitet, der er båret af stolthed og drivkraften i at skabe det bedste. Kan du høre det? Her skaber vi fremtidens lyd, som vi har gjort i 100 år. Men på nye måder, i nye generationer og med nye idéer.